Jeg har Tony Stark, som er lige klar, så kører jeg. König, velkommen til 2 minutter i boksen her. Vi har et par spørgsmål til dig også. Hvem er dine holdkammerater, der skyder dårligst? Og det må helt klart være Mark Sørensen. Er det fordi, at han bare, jamen der er ikke kraft nok i, eller er han bare mega upræcis? Jamen der er ingen kraft til det der. Det er hvad der er om det hele. Hvem bænker mest, når I er nede i fitnessrummet og bøjer lidt jern? Det er Morten Jebsen. 100%. Det er også sjældent, man ser ham dernede. Han er en sjældent gæst, så... Det er for, at han ikke vil gøre de andre for lejen, så videre. Ja, det tror jeg. Ja. Hvordan sådan, hvad er din drøm som ung og flot hockeyspiller? Ja, det er jo bare at få lov at leve af det. Et eller andet sted, så må man jo spille der, hvor folk synes, man er god nok til at spille. Selvfølgelig. Hvordan, hvem af holdkammerater er det største tudefjæs? Det er Thomas Lilje, målmand, 100%. Det er jo til morgentræning, når vi kører straffe, så gider han ikke være med, hvis der er for stor chance for en taber eller et eller andet. Og det er ham. Okay. Skal du aldrig klippes? Nej. Okay. Et sidste spørgsmål her som afrunding. Hvis du skulle vælge et stykke godt musik, som vi skal spille under opvarmningen, hvad skulle det være? Three Doors Down med Kryptonite. Den går jeg videre med. Tak skal du have. Så lidt.